Det er godt ikke Tanja er der. Hun er sat med bange for sådan en. Så kravler den der af. De kan ikke rigtig lide den. Og nu jogger hun på den. Nu jogger på den. Han savler. Nej, jeg tror nok, den udskiller et eller andet, ikke? Nå, hun gider sgu ind med. Jeg ved, den lugter af noget sådan en.